Jeg har spurgt jer, hvad I allerhelst vil have jer reageret på, og I kan se det her som sådan en special edition af reaktionsvideo, fordi at det her det bliver nok den sidste regulære reaktionsvideo for det her hus, før vi flytter. Så lad os have det lidt sjovt i dag, lad os være lidt gakket, så nu kommer der simpelthen mig, der reagerer og ser på min egen loko lørdag video. I har selv efterspurgt det, da jeg spurgte, hvad jeg godt gad at se, så her vi går. Jeg har glemt, hvor sindssygt kakket det her, det var. Amen for helvede. Jeg husker faktisk, jeg havde det virkelig sjovt med at lave det her. Skal Loco lade dig tilbage, eller hvad? Er det det nye hus, vi gør det, vi laver comeback? Jeg har ikke engang det her outfit længere, men jeg tror ikke, alt 70 kroner for, at det er en eller anden billig forretning. Hola amigos! Velkommen til Loco lørdag, hvor, okay. Altså, der er most wanted list her, og det... Hvad står der på? God memes. God memes. Det er jo spejlvendt, Johnny. Shit, er det spejlvendt? Det er spejlvendt. Det er det. Okay. Det er det. Never mind. Men det er gode memes i hvert fald, som vi er på udkig efter. Kæft, en fnullet mikrofon. Kan man ikke så nemt se det på den her, eller holder jeg den bare mere ren nu? Hvis ikke du ved det, så har jeg lavet en Reddit. Den hedder bare Johnny Gade, og der er der memes, lidt... shits and giggles. Jeg lyder lidt syg. Jeg har sådan lidt russen stemme. Video og alt det der good shit. Så lad os prøve at tjekke det ud. Jeg har sorteret efter hot den her måned. Så lad os prøve at se, om der er nogle good ones. Allerførste, det der ligger aller øverst her. Jeg ved ikke, om jeg har adgang til Redditen. Jeg tror ikke, jeg har sådan en moderator tilstand. Har jeg det? Steve Nips Army Members 604. Var det her det allerførste afsnit? Nej, vel. Det er ikke det allerførste afsnit, det der, vel? Reddit Johnny Gade. Hedder det bare det, eller hvad? Der er en her i hvert fald. Jeg tror, det er den her. Der er i hvert fald 5.900. Loco lørdag hver lørdag. Der er 5.900 nu. Jeg tror, det var helt tidligt, det der. Jeg kan da se, der står 600 members. Nu har vi 6.000, det er lige tidoblet siden. Det er 4 dage gammelt, det her. Der er simpelthen stadig folk, der ligger op. Okay, super. Hvorfor er det... det er bare, der er bare gået AI ind. Okay. Jeg skal i gang med træen, kan jeg se. Jeg skal i gang med træen. Åh, oh, hvil i fred. Ej, okay. Lauke. Hold jer skift. Det er Tycoon-spil, Planet Zoo og Planet Coaster. Og det er så mig, der holder dem her. Og de bader fint, ser det ud til. Og så har vi Godot og Raft. Og de kæmper simpelthen her. Altså de er ved at suge vand ind i lungerne. Og det er rigtigt, dem har jeg måske nok altså dem kunne jeg godt give lidt mere opmærksomhed. Og så har vi fortsat Formulator Raft. Hvordan er det, jeg ikke er kommet videre? Det her, det giver jo lige så meget mening, som det gjorde, da jeg postede den her video for 3 år siden. Jeg spiller Planet Zoo og Planet Coaster lige nu. Og så har jeg ignoreret GTA RP, og jeg skylder stadigvæk de sidste Formel 1 løb. Det er 3 år senere, det er præcis det samme. Breakfast nede i vandet, så bare, ja. De er afgået ved døden. Det er drukne død. Det beklager jeg. Her har vi min hverdag. Det er kvinden, K-kællingen, der altså, og glædelig K-kone kamp, der er her. Hun ligger i sengen og tænker, han tænker sikkert på andre kvinder end mig. Okay. Hvornår kommer Johnny Gads video helt lidt op? Prøv at høre, det burde du fat. Det er cirka 2:30 hver dag på gamingkanalen og 4 på reaktionskanalen. Og det er det stadigvæk. Okay, det er ikke ændret sig. Hvad det er for noget, Johnny Gads skal i ret. Og den kan jeg faktisk godt huske, den her. Der sad jeg bare og goggede sushi i mig på mainkanalen. Det var dengang Fipin, hun lige var ved at dishe retssager ud. Så Jolle. Så Jolle, hvad fanden er det nyhedsbrug? Har jeg været nyheder nu, uden jeg vidste det? Johnny Gade skal i retten. Altså, hvad skal der? Altså... Er den er god nok. Shit der, eller hvad? Men nu bliver det sådan helt nervøs. Er det ikke fra den video? Fire gør? Jeg kan ikke huske det. En dame faldt i en forlystelsespark på grund af ujævnt terræn. En mand, som hedder Johnny Gade, er nu sigtet for sagen. Der er virkelig meget tale omkring den her nærtstående retssag, der måske ikke kommer til at løbe af sted. Og mit navn er blevet fedtet ind i det hele. Det er kraftedeme godt smækket sammen, det er. Altså, hvis det er sådan noget her, der kommer op på Redditen, så forstår jeg ikke, at vi nogensinde har stoppet den. Og kæft, jeres fede kæft. Det er fandme godt, mand. Man. Hold kæft, det er godt. Systemer i de der tycoon-spil, de er pis. Altså, hvis bare der er den mindste lille sten eller flis, der ligger på vejen, så bølger de kraftedeme mere op og ned end en wavepool. Altså, jeg elsker det her meksikanske musik. Altså, det er systemet, der er noget galt med, det er ikke mig. Okay, lad os se her.
Så op til Johnny. Marcus HD's meme mandag. Det er rigtigt, han havde meme mandag. I don't think so. Johnny's look on lørdag. That's what I like. Altså, når jeg kigger i spejlet, så ser jeg Drake. Vi er bare to goats. Og så Michael Jordan, han står lige bagved og kigger os over skulderen. Ja, det er sådan, det er sindssygt. Ej, Mark, han er sgu skud ud til Mark. Kæmpe skud ud. Hvad ser du her? Street Skills, det er min nye compilation-kanal, som jeg har slettet igen, mere eller mindre. Wow! Alt er det samme. Laver stadigvæk kanaler. Hvordan kom du til at se sådan derud? Hver eneste gang Johnny, han laver en ny kanal, så tager jeg én push-up. Så jeg laver én armbøjning hver gang. Meget sjovt. Men Johnny opretter en ny kanal. Meget sjovt. Jesus Christ. Jamen, så bliver man buff in no time. Altså, glem roids. Glem tune. Glem fitness.dk. Okay. Altså, bare lave en push-up hver gang, jeg laver en kanal. Og så bliver du Rip City. Altså, folk, de kommer til at anklage dig som Boris Larsen for roids. All right. Stiller hver gang, der er fredag. Ja, hun er tit med. Ja, det er rigtigt. Altså, Stiller, hun ved ikke, hun carried den kanal. Når det begynder, når ugen den begynder at gå, altså, når daggryn begynder at melde sig der sidst på ugen, og jeg lige skal have en blog i huset, og jeg finder kameraet frem, så er Stella bare klar. Okay, typer er hovedpine. Oh my god. Man kan have migræne, eller hypotension, der sidder herovre. Stress, der går sådan, så rundt som sådan en bånd. Og så i hele hovedet. For helvede. Når Johnny tager til range ud. Det kommer aldrig til at... Jeg kommer altid til at høre for det der. Hvad fuck jer alle sammen, mand? Ja, det mener jeg også. Hold jeres fed kæft. Ja, så dårlig er jeg heller ikke med det. Hvad skal der have? Det er fire og så en affaldssø her. Ja. Corporate needs you to find the difference between this picture and this picture. Det er det samme picture. Skud ud The Office. Skud ud The Office. John. Ej, hvor ulækkert. Jeg sagde præcis... Ej, hvor ulækkert. Ej, nej, hvor ulækkert. Picture and this Jeg sagde skud ud af The Office. Same picture. Skud ud The Office. Ej, hvor ulækkert. Altså, jeg er ikke interessant at høre på. Jeg siger godt de samme ting, som jeg altid har gjort. Johnny Gade. Det er da rigtigt. Det er da Johnny Gade her. Det var bare den gå... Hold kæft, så åndssvagt. Gågade. Johnny Gågade. Ja, lækkert. Oh, helvede, man. Ja, der er da lyst til at køre og grind på det der ansigt every single time. Okay. Okay, hvad skal der her? Postet af Anton, altså min hund, eller hvad? Læs et tip fra en seer og rent faktisk gør, hvad der står. Ja. Nej. Læs et tip fra en seer og gør noget helt andet, og så brokser over, at det stadig ikke virker. Du ved det. You know it. Det er sådan, jeg er. Det er sådan, jeg ruller. Okay, hvad er det her for noget? Planet Zoo. Johnny. Jamen, I ved det. Altså, det er også sådan, der er i dag. Well, sweet. Planet Zoo, det er fandme et godt spil. Det er et godt spil. Det er rigtig godt. Det er virkelig sådan, hvad det er for noget. Lav en raft eller goddag-video, eller træk 25 kort, Johnny. Ej, så sidder jeg bare der med min sprite og hånden mother effing fuld af Uno-kort. I ved, hvordan det er. That's the deal. Hvad er det for noget? Du har ikke godt af det, Johnny. Hvad er det her for noget? Addicts before. Det er de afhængige før og efter. Ja. Kokain, hold da op med en slipkogon hende der. Fy for satan, jeg havde ikke prik huller i. Alkohol. Ja. Ej, okay, han er i totalt forfald, ham der. Og crack. Op, hun er ej, prøv at se hendes hvor uren hendes hud er så blevet. Og så er der blad. Blad. Nå, som i valutaen i Planet Zoo. Okay. Hold jer skæft. Der findes jo to forskellige former for valuta i Planet Zoo. Du behøver ikke forklare det. Jeg ved det. Jeg har lige forklaret det. Altså, blad, det er good shit. Altså, nogle gange så vågner jeg om natten. Velkommen til Daddy G's subreddit. Er det seriøst? Jeg tror måske godt, det her det kunne være det allerførste afsnit. Der bare råber blad. Min kæreste, hun er lidt skræmmende. Skræmt af det. Nice, hvad det er. Åh, hun er lille der. Her for noget, det er mig, Stella. Ja. Stella. For helvede. Om 25 år. Okay, er det fordi hun er på månen, Johnny? Fordi månen, det er den første kvinde på månen, eller hvad er det, vi joker med her? Yes. Er det sådan, det er? Ja, så... Pablo Escobar, kæft, det var en fed narkos på Netflix. Så trist. Når man har set alle af dagens nye videoer. Så er du travlt. Kæmpe skud til narkos med Pablo. Hvis du ser alt, hvad jeg uploader på ugentlig basis, så er du sat med travlt. Pablo Escobar, fantastisk serie, er du sindssygt. Første fanart af Johnny, please take hate. Nu kan jeg huske, hvorfor vi lukkede den her Reddit igen. Okay. Eller hvorfor vi i hvert fald stoppede med at upload. Nu kan jeg huske det. Nu kan jeg faktisk huske det. Så må vi scrolle videre fra den der. Hvad er det her for noget? det her er Johnnys kamera. Det er sjovt. Hvor er det bare... Hun var superstar. Hvor er det bare on point? Altså, hvor er I sindssygt on point? Ja, det er det. Altså, I har virkelig... jeg skulle ramme plet med nogle af de ting. I er faktisk god. I er faktisk sjov. Altså, spørgsmålet er, om vi skal køre Loco lørdag igen. Fordi at I er faktisk sjov nogle gange. Ja. Det er on point. Jeg er faktisk griner nok. Jeg kan lide det.
Altså hun altså hver gang hun ser et kamera, eller ikke bare hver gang hun ser et kamera, det skal helst være et kamera med en flip screen i, så hun kan se sig selv. Ja, så er hun der. Det er hun klar på. Altså så skal hun bare hen og se hvad det er for noget. Det er godt sammen. Det er godt alt sammen. Content, det er når Johnny Gad og Planet Zoo, ja, de bare. Oh. Ja. Mm-hmm, så er der views. Dabber den op. Mm. Lad os se her, hvad det er for noget. Skal vi lige gå ind og se bare for hyggens skyld på min gaming kanal most all time. Altså Johnny Gad, ja, det er jo selvfølgelig goddag videoerne. Men hvad kommer bagefter? Så goddag, så er der King of Tomato Town. Det er en Fortnite sang. Nej, Fortnite videoen kan også godt ligge højt. Nå. Goddag. Top 10 hurtigste Forza biler. Okay. Goddag Forza igen reaktionsvideo. Goddag setup. Goddag. Counter-Strike. Okay. Goddag. Fortnite. Goddag. Wreckfest ligger faktisk her. Sindssygt nok. Og der kommer den. Køen fortsætter for evigt til den her fødsel. Det var Planet Coaster. Hvornår kommer den første Planet Zoo video? Der er endnu en coaster video. 130.000. Hogwarts Legacy. 128.000 visninger på det første afsnit. Eller første Forza 5 video. Hvor spillede det før tiden? Coaster. Stella. Ej, okay. So cute. So mother. Jeg sætter op. Og jeg er en sucker for RGB. Jeg har det kun til at stå. Hold op. Hvad er for den her gang? Jo, vi gør. Nu trykker far på F8. Jo, det er hans genvejstast til at slukke. Er du klar? 3, 2, 1. Ja, lige præcis. Hvornår fanden kommer den første Zoo video? Der, jeg prøver Planet. Nej, hvor sindssygt. Jeg prøver Planet Zoo. Det er simpelthen den allerførste video. 35 minutter lang. 100.000 visninger. Det må være noget med dyrene at gøre eller et eller andet. Hov, der ej, får jeg OCD. Den skal lige drejes lidt mere herhen. Ej, hvor sjovt. Jeg fattede bare ingenting af det. Det gør jeg stadigvæk ikke. Vil du stadigvæk uploade Planet Coaster? Begge super fede spil. Ja, okay. Grineren. Numsekløe, hvorfor står der det? YouTube, de giver en seddel til Gex. Ja. Åh nej, det her, det kan ikke være godt. Og Gex, han vender sig tilbage og siger, Johnny, som igen ligger på hotlisten. Det er noget med Gex aldrig har haft en nummer et på hot, og det kan jeg huske, jeg var sådan helt ved at falde ned af stolen over, han aldrig har haft. Altså, en af Danmarks største YouTuber, og den første til at nå de 100.000, ikke? Aldrig været nummer et på hot. Og så nu reklamer han den her video, det er lidt noget lort. Stiller hun er fucking content, hvad det er for noget. Lav en spændende vlog, hvor der sker en hel masse. Nej. Stella gør, hvad hun vil. Er vi enige? Ja, tak. Det er content. Ja, tak. Det er content. Det jeg, jeg er lige glad, hvilket rum vi er i heroppe i mandehulen. Jeg skal bare stille kamera, og så bare filme i 10 minutter. Så har jeg en vlog. Det er Johnny, og så er der Planet Zoo Coke herover. Og jeg skal sætte mig lov for, det skal jeg bare bede om. Jeg prøver hele tiden at scrolle i videoen, fordi jeg glemmer, at det ikke er min video. Eller det er min video, men det er ikke mig, det er ikke mig der ser den lige nu. Det er mig, jeg ser en video af mig, der ser den. Jeg har da næsten dybt ned i det der isbjerg, der er fy for satan. Hvad skal der her? Reasons to live. Altså årsager til, man gider at leve. Johnny's Planet Zoo video. Især under pandemien, ikke også? Der holdt jeg altså nogle mennesker over vandet, der bare brugt rigtig meget tid på at sluge de videoer der. Den gør ondt helt ned i maven, den der. Hvor er det sødt. Johnny Gades navne. Nå, Johnny's gadenavne. Okay. Turam Tahaku Tagihagaku. Okay, I get it. Er det fordi, jeg kalder min vejnavn for sådan noget hygge nykke byggegade og hygge nykke cykel mygge stikkegade? Er det derfor? Stop med at være sjov. Skylines. Hvad er det her for noget? Det er Planet Zoo-kone. Der er sådan noget mager ud. Good morning. Nå, det er fordi, jeg malker det. Sunshine, og det er så Johnny, som bare kommer og malker den. Stakkels ko. Ja, tak. Malker den stadigvæk den dag i dag, 3 år senere. Og sindssygt, der bliver hævet noget af de patter der. Altså, de bliver lange og tør. Sådan det. Livet som Johnny Gade. Du Johnny. Ja, der er Johnny. Vi er alle sammen Johnny. Spider-Man-meme fungerer stadigvæk i dag. Er det rigtigt? Det er sådan lidt overvej, hvor mange Spider-Man der skulle være, hvis nu at alle mine kanaler skulle pege på hinanden. Inception. Johnny Gadeception her. 10 euro for en Arktis DLC, som ikke bliver brugt. Johnny, jeg vil se nogle pingviner. Come on, do something, Johnny's Arktis. Der er rigtig mange gaming. Vi skal i gang i den Arktis Zoo. Jeg vil sige, at sneleoparderne, de har der gjort deres indtog. Jeg er de bedste på markedet. Jeg græder. Nej, hvad er det her for noget? Johnny fan, som havde set frem til Loco Lørdag. Ja. Johnny, som lyder som en polsk havneluder med stemmebåndet smurt ind i sæd.
Åh, jamen jeg synes godt, jeg kan høre det lidt på min stemme nu. Det her, jeg havde lige sådan en, nogle dage, hvor jeg var sådan... hvor jeg mistede stemmen fuldstændig. Det var nok lige her omkring. I like it. Ja, yeah, det tager lige. Jeg gad godt, den kunne skyde den gun her. Kan den. Jeg må indsætte nogle effekter eller eller andet. Men min stemme har fået det bedre, som I gør. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad jeg skal sige til det her, men en klog mand sagde engang... Blad er en anden form for valuta. Yes. Det er bare akkurat det samme i dag. Follow the path of the Jedi. Det er mig, der sagde. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid vil forklare ting. Når Johnny... Ja, hvis der kommer en ny seer jo. Hold nu kæft. Tarantula. Vi holder jeres fed kæft. Så sjovt. Det er jo ikke, det er jo ikke rigtigt. Og det er lidt rigtigt. Men det er, der meget, er, ikke, det er faktisk meget rigtigt. Der er 27 forskellige terrain tools. Og det er som om, jeg fatter ikke en af dem. Kan de bare lave et terrain? Og det er 3 år også, altså lige fremtids Johnny der melder ind her, Johnny. 3 år senere har du stadigvæk ikke lært det. Tool, som bare virker, som gør det hele. Okay, tillykke med den nye Reddit. Ja, den er simpelthen helt ny her. Det har forresten intet imod Planet Zoo. Planet Zoo, jeg er klar på Planet Zoo. Planet Coaster, ja, det hænger lidt i bremsen her. Jurassic World. Okay, det er kongespil. Det her meme, det er 9 dage gammel, fair nok, for jeg har lige udgivet en Jurassic World. Åh nej, BT. Tragedie i forlystelsespark. Ældre mand faldt over noget ujævnt terræn. Det skete i forlystelsespark, daddy. Okay, det er ligesom videoen. Johnny, køb røde pandaer til din asiatiske suge. De yngler godt og giver gode blade. Skud. De er flotte. Det var fandme sjov. Den håber, der kommer nogle flere. Det er lørdag. Okay, totalt ligeglad. Lørdag. Der kommer ikke logo lørdag, fordi Johnny lyder som en gammel valros. Jeg beklager, okay? Ja. Jeg vil lave en pæn pakke også, Johnny. Og så har du bare sat et fucking billede ind af min pakke. Hvad er det? Ja, det er faktisk ikke i orden. Det er jo ikke i orden. Det er en hensyn. Den er pæn. Hvad er problemet? Den er fucking pæn, mand. Jeg kan faktisk godt huske det her. Det var sådan en kæmpe tårn, der var på toppen af den her pakke. Jeg har brugt sygt mange timer på den her pakke. Ja. Jeg går nok videre, fordi jeg spiller på PC nu, så fuck den her pakke. Og... Nå, det er rigtigt. Jeg spillede til at starte med på PS4? 5? Var det PS5? Men i konsoludgaven, der var det noget med, at når man nåede... Altså, du kunne nå en max grænse for antal items, du kunne have i din pakke, så kunne... Altså konsollen ikke læse flere items, eller holde til flere items, så kan du ikke lave mere. Hvor på PC, der fortsætter du bare i evigheder. Okay, Vince McMahon her. Planet Coaster. Ja tak. Planet Zoo. Åh ja. Johnny's fiskeblok. Og så går den på mig. Nå ja, her var de jo faktisk ikke startet for alvor, fordi her der havde jeg slet ikke fiskekælderen og sådan noget. Altså så skyder raketten fandme goggle. Men det var nok den her gang, jeg begyndte at få flowerhorn for første gang og sådan noget. Jeg havde mayonnaise ud over det hele. Hvis bare Johnny på det her tidspunkt for 3 år siden vidste, hvad det der fiske noget, det ville føre til. Der endte med at komme en hel kælder fyldt med fisk. Og så bagefter så flyttede vi i hus, det gør vi nu, og så kommer der en hel garage fyldt med fisk. Til gengæld var Johnny dengang i lidt bedre form end mig, fordi at han havde en kælder med træningsrum. Alle YouTuber efterhånden, du kan ikke tabe i diss track, hvis du ikke laver et... True. Okay. True. 5 milliarder IQ right there. Altså hvis jeg skulle have lavet diss track, så skulle det have været nu, hvor jeg var hæs, hvor jeg ikke kunne svare tilbage, am I right? En trist fortælling for nogen. Ja. Har du hørt Johnny Gads seneste diss track? Okay. Jeg kender du det, fandme. Nå, lille stakkels dreng. Nå. Awesome. Så du siger bare med sjank. Awesome. Meme mandag. Mm, ja. Not so much. Loco lørdag. Ej. Ja. Dressed up. Dressed to impress. Breakfast. Johnny, som prøver at filme en vlog. Troede jeg, det var. Det var det så ikke. Stella. Bang. Hun forstår at tage shinen, spotlightet. Det er, der minder hun om sin mor. Så freaking accurate det her. Men det er også derfor min blog så god. Det er fordi Stella hun bare fucking indtager dem. Åh oh, ja, yeah, det originale meme. Og så kom den. Hedder det så trash? Kom den. Jeg vidste jeg ikke kunne gå fri af det her. Hedder det trash? Eller hedder det bin? Det havde jeg godt nok mange problemer med. Johnny han duber altså med servietten her. Og er i dyb panik. Mig når jeg forklarer til min lærer hvorfor jeg ikke har lavet lektier. Og det er faktisk et fantastisk billede, han har fanget der. Godt, det moment, du lige har fanget her. Er det? Fra DJ Gayhorse. Ja, hvorfor jeg ikke har lavet super lektier. Og det er faktisk godt, det DJ Gayhorse er moderator, super. Moment, ja, du lige har fanget her. Er det? Det minder om det der meme med ham, der er astrofysikeren. Det er faktisk okay. Rigtigt. Godt sagt, Johnny. Every time. See. Linjen, Bart. For helvede. Hedder det trash, eller hedder det bin? Og så går fucking fuck! Bare lige ud af cyklen. Hvad fanden er det her for noget? Det er super behageligt. Super behageligt. Gør ni nøgen? Keder sig. Det var inden trampolinen og alt det der. Det er meningen, du skal lusse mit skæg. Er hvad? What? Jeg prøver lige at se, om jeg kan fange nogle kubikmeter luft. Nå ja, det gav jeg væk som præmier dengang. Jeg hyggede mig faktisk meget med at lave det video her. Det var faktisk hyggeligt. Og I skal ikke tage af mig. Det var gode tider. Det var dengang, jeg skulle prøve at køre den der BMX. Se om jeg var lige så god til det, som jeg var til skate. Spoiler alert, det var jeg ikke. Det var jeg virkelig ikke.
Coke, hash og heroin. Nej, tak. Blad er... That's my boy. That's my boy. Jeg begynder ved at komme lidt ned ad rangstien nu, af memesene. Begynder kvaliteten at dale lidt nu. Hvorfor altså blive sådan pedel på en skole eller et eller andet, og bare gå og rive bladet sammen dagen lang, for jeg er begejstret for dem. Hiding in plain sight, Johnny. Hvad for noget? Jeg aner ikke, hvor dyr passer ind. Nej, den fandt jeg aldrig. Lorte indgang i det her løve. Det er så den, der er lige her, eller hvad? Noget, som jeg... Er det den der? Det tror jeg faktisk ikke, der. Jeg tror, det er den, der er lige der, Johnny. Ej, det er det ikke vel. Eller hvad? Det kommer ind på, hvad jeg lige efter. Lige der efter hullet til den, så er det der. Er det der? No- ja. Ej. 3 år senere, jeg har stadig ikke fundet den. Jo. Okay, fuck mig. Åh, man, så pinligt. Okay. Har du set den nye Johnny Gad gaming-video? Nej, det har jeg ikke. The Rock, han forstår det ikke. The Rock, han er skræk. Han forstår det simpelthen ikke. Han er min man. Årets julegave. Hvad fanden er det, en halsbånd med et styr på? Og så kan man sætte okay. den på hvad? Okay. Okay, jeg tror vi går videre her. Ja. Johnny laver video med giraffen grinebider. Ja. Johnny laver video med Phil Larsen. Johnny laver video med Lasseboy. Og Johnny laver video med Zidane. Ja, så går det nok. Ja, 100%. Nå, det er fuldmåne i Hjørring. Okay, hold jeres fede kæft. Så hold jeres fede kæft. Here we go. Jeg har endelig fundet det efter 15 år. Okay. Sandhedsrollen. Ja. Nej, hvor fedt. Johnny laver aldrig kilometer morals igen. Det er rigtigt. Peter Parkering. Miles Morales. Det er sørgeligt, fordi det er sandt. Am I right? Jeg fik faktisk tilbudt af PlayStation og spille det igen. Eller de tilbød mig ikke at spille det igen, men de tilbød, jeg kunne lave en masse giveaways på det. De tilbød mig en masse kopier af det, jeg kunne give væk. Jeg skulle ikke weird flex, Johnny. Lige taget mig sammen til at spille det igen. Johnny, han smider her med Planet Zoo ud. Og så går Planet Zoo. Og så står der bare en Planet Zoo mere derinde. Yes. Så dumt, man. Ja. Altså, vi er kun halvvejs igennem den video her. Hvor mange memes er der? Kaster bare de der videoer ud, og så står der bare flere af dem og venter. Johnny, Fee Distrack. Ja, tak. Okay. Johnny, som bliver hævet tilbage af YouTube. For at lave Planet Zoo videoer. Yes, fuldstændig. Demonetized og sagsøgt og flere ting. Nå, man... Oh, nej. Den eneste i svingerklubben, der opdager, at der er corona. Oh, damn. Prøv at se den svæber der. I'm packing. Okay. Når Johnny uploader en ny Planet Zoo video. Ah, shit. Here we go again. Dollars blad. Johnny, jeg fyrer bare den der blå knap. Jeg kan love jer, jeg fyrer bare på den. Er du sindssyg? Hvad fanden er det her? Hvad er det her for noget? Johnny's hus om 10 år. Hvis bare du vidste. Hvis bare du vidste. Hvor? Ham her, han har set fremtiden. A lot of... Nu er jeg flyttet i et nyt hus, bare for at få flere akvarier. Det er kun 3 år senere. Der er stadig 7 år til, der er gået 10 år. Så det kan sagtens ende sådan der. A lot of fish. Spørgsmålet er, om jeg bare bor i Kattegat-centret om 7 år. Yes. Tror jeg bliver det nye sådan Danmarks akvarium i mit hus. Hedder det trash, eller hedder du godt på vej? The bin. Det er the same picture. Lige præcis. Hold da. Derop, hvad er det her for noget? Det er fandme noget gammelt noget. Hvem er det, der har været i gemmeren her? Hvad er det her for noget? Kort her. En dame. Okay. Det er rigtig gammelt. Jeg så min endetarmsveninder. Mit navn er Johnny, og jeg er en min endetarmsveninder. Kæmpe spermbladet af kvinder. Okay. Kvinderne ikke havde nogen rettigheder, der var det sat med et lortekort at få. Ja, men i moderne tider, der er det faktisk stadig... Hvad er det her? Det er ikke et fucking lortekort at få. Men jeg har altså trukket en dame. Lad os lige prøve at se, hvad det næste kort er. Ja. Nej, ja. Oh my god. Nej, det er Ole Vedel. Fuck, sådan noget lort. Så knipper han damen. Ej, da. Så ved jeg bare, at det næste kort, det bliver et misfoster. Ej, jeg var så kogt. Fuck, det giver mange what? Har du bare sat ansigterne ind på nogle jokes, jeg allerede har lavet? What? Johnny Planet Coaster, vi har godt nok ikke så mange penge på tiden. Også Johnny. Men vi spiller også på ja, det er god til at nævne. Hvis jeg spiller på hard, så kommer man til at høre det hver video. Hard. Jamen, det er jo det, altså. Og det er undskyldningen, når man kun får 30k views på fredagsvideoen. Og det sker jo. Og that's it happens. Not good. It happens. That's not good. Men så er det godt, man får 30k views på alle gaming-videoerne også. Okay, flex. Nu kommer der noget mongo hernede. I stepped in shit. Alle andre subreddits. Loyalitet. Hey! Jeg kan lide det. Er vi allerede ved? Er det allerede der vi er? Føler vi os allerede bedre end alle andre? Hvad er det her for? Okay, det kunne vi godt det her. Vi havde også det bedste koncept. Simpelthen Mongo. Jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder. Jeg hedder Johnny Gade. Okay. Skalle der med skægge. Hvad fanden? What up boys? What up girls? Fuck er hans problem. What up handkøn? What up fuck er dit problem? What up intet køn? Og what up knaps og køn? Intet køn. Trash hedder det bedre. What? Var det mig, du satte ind ved knaps og køn? Johnny, nu har du næsten spillet de spil i 2 måneder, og du ved stadigvæk ikke, hvad det hedder. Nej. Det skulle op ad bakket. Jeg ved det stadigvæk ikke. Trash eller bin? Trash eller bin?
Jeg kan godt lige have redigeret musikken lidt ned. Jeg ved godt, vi kører mexicansk tema, men stadigvæk den er lidt høj. Svar mig sgu da, i stedet for bare at lave memes med det. Hedder det jeg trash eller bim? Noget, der hedder Musical.ly. Ja. Men Musical.ly blev desværre ramt af indavl. Okay. Oh my god. Seriøst. Det var ikke sådan, min originale video var. Seriøst. Fuck dig, man. Det er faktisk stadigvæk en banger, Jason Derulo. En skam TikTok ødelagde den. Og alle Johnnys fans. Johnny Gade, hver gang han laver en ny zoo-video, det er det min yndlingstema. Det gør jeg faktisk stadig. Der er sådan et fredet tema, der er kommet. Det er mit nye yndlingstema. That every single time. Jamen det er fordi, hver gang jeg så skifter tema, så bliver jeg mindet om, nej, det her, det var mit yndlingstema. Det var den arktiske zoo-domme. Nej, det var den afrikanske. Nej, det var den asiatiske. Det er faktisk det fredet, der er det bedste nu, Johnny. Men det finder du først ud af 3 år senere. Nye video, så er det fordi, så bliver jeg mindet om, jamen det er mit yndlingstema. Rip alle de jaguarer, der ikke har fået opmærksomhed. Hvad er det for noget? Går du i seng? Ja, det gør jeg nu, så ti stille. Det er hjernen, der siger det, okay? Har Johnny ikke slået ret mange jaguarer ihjel i sin første suge? Det kan jeg overhovedet ikke huske noget om. Oh, damn. Det er faktisk sandt. Det har jeg faktisk virkelig, virkelig mange. Endnu drukne meme her. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg laver. Det er TikTok til. Det er Buff Johnny, og så er det, kender du det, og IQ Miller, der bare de her tre... Altså handicappet Down-syndrom-hunden herovre, som jeg kunne tæve til hver en tid. Got it. Hvad er det her for noget? Det er en video igen. De er sjove med. Kom TikTok til verden. Mongolerne. Okay. Legeplads. Ja. Kunne man stoppe på YouTube og bare blive TikToker? Nej, for guds skyld. Hvad fanden? Er det her ikke? Det er min aller første TikTok. Det var Husum med lagermanden. Ikke bare en regulær video, eller? Så kom. Den havde det virkelig sjovt med at lave. Kom TikTok til verden. Mongolernes legeplads. Okay. Ah, okay. I see. Okay. Okay. Ah, okay. Okay. I see. Hvordan jeg okay. Hvordan husbegæring skriver autograf for? Det er stadigvæk min mest sete TikTok, tror jeg. Ah, okay. Stadigvæk mit mest sete TikTok. Okay, Johnny. Nu må du simpelthen stoppe med at freak mig sådan ud. Vi siger akkurat det samme. Fortsæt, Johnny. Jeg kan huske, hvad han hedder. Johnny Jesus. Det hedder Johnny Gade. Ham den skalle der med skægget. Johnny indtil videre, så Jesus. Har min TikTok 0 likes og 0 kommentarer. Sådan. Damn. Sex ud i det lys. I like it. Yes, seriously. Woo! Hvad er det her? Jeg kan huske, den der, den blev... Der blev lyden slået fra, fordi de mistede rettigheden til det nummer. Lige. Det fik næsten 0 likes og 0 kommentarer. En dag på min første. Det er Anton. Det, det passer ikke, jeg fik mere på min første dag. Altså, det kan kun. Nu går det viralt. Nu stikker det af. Nu stikker det fuldstændig af. 40.000 visninger på den. Lyset var faktisk on point her. Jeg synes, lyset er rigtig pænt. I morgen. 0 likes og 0 kommentarer. Hold nu kæft, det gik godt. Oplevelsen på TikTok er lidt anderledes. Der lægger jeg en video ud, og så er det bare... Hvorfor er det, jeg sidder i den samme trøje, som jeg gjorde for 3 år siden? Okay. Boom! 0 likes og 0 kommentarer. Hold nu kæft! Inden for den første halvanden time. Prøv at høre, jeg kigger viralt. Okay, screw jer alle sammen. Min første video, de har sådan en 500.000 views og sådan noget. Det hele handler om scenery. Også Johnny. Bro, hold jeres kæft. Giv mig nogen chance for lige at udbedre det her. Det er rigtigt, det var det der spøgelseshus, jeg lavede på. Altså lige få min gardnerhandsker på og lige plant. Giv mig nogle fucking chancer, okay? Jordskælv. Johnny, som er fokuseret på City Skyline. Johnny, som mister halvdelen af sin by. Åh. Jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre, dengang der kom jordskælv. Slet ikke, hvis det skulle komme i virkeligheden. I finally found it. Efter 15 år sandheds-scrollen. Der er jo to slags valutaer. Jamen det er det. Det forklarer stadig folk i dag. Der er blad, og så er der dollars. Johnny, som spiller Planet Coaster. Ja. Johnny går ind på Terrain Tool. Hold nu jeres fed. Så dårlig er jeg seriøst ikke til det. Så dårlig er jeg heller ikke til det, okay? Det er du. Se Johnny bruge Terrain Tool eller træk. Ja, har vi set. Okay, I er vist meget enige om, at jeg åbenbart. Okay, fuck jer alle sammen. Johnny Distracts. Johnny Distracts. Jamen, der er et bedst, mand. Johnny Tak. True. Ved I hvad? True. Der er forskel. Det er to forskellige situationer. True. Okay, I kan godt lide mig, når jeg er sådan her. Jeg ved, I kan bedre lide mig, når jeg er... Men jeg kan ikke altid være varulv herovre. Fucking bedst. Jamen, det kan jo ikke være sur konstant. Det er sandt. Vel? Ja, hvad er Johnny på BMX? Min dutter, den siger brup, brup. Ja, det er også for BMX-videoen. Lyset var altså virkelig flot dengang. Jeg havde også nogle andre fotolamper. Det er Johnny. Ja, så var kameraet faktisk også tættere på. Altså, det er jo... Det er jo... Jeg har jo lyst til at sige, det er sådan noget... At det er sådan noget her. Men det bliver selvfølgelig også pænere, når man sådan zoomer ind. Man kan se flere detaljer. Er det ikke næsten... Det er jo sådan noget der. Det er meget tæt på, jeg har billedet. Men det er faktisk rigtig pænt. Ja. Men dengang skulle jeg selvfølgelig heller ikke have Johnny Gade LED
skiltet der, det her. Det skulle jeg selvfølgelig ikke have med i skuddet. Eller det kan egentlig godt være i skuddet nu. Men det kan godt være, det er pænere at køre lidt tættere på. Man kan se flere sådan detaljer på ens ansigtsudtryk og reaktioner og sådan noget. Hvad fanden er det her noget? Det er bare styret, man spænder. Det er bare spænd. Han kan ikke. Det var så legendarisk at klippe det der. Åh, nej. Så kan du huske det virkelig. Når konen endelig føder, og der kun er grønne stats. Ja, tak. Hey, min datter, ikke også? Hun kunne sælges for nogle seriøse blade. Say what? Det er for sig. Say what, Jenny? Jeg synes, hvad det er for noget. Nina Love. Hvad står der? Kogekone. Står der helt seriøst kogekone? Det er en profession. Det er jo fucking en gammel profession. Genialt. Hvad er der? Det er det mest geniale, jeg har set hele dagen. Det er simpelthen en officiel titel. Aldrig nogensinde diss nogen igen, eller træk 25 kort. Johnny Jesus. Yeah boy, give me those card. Hvad er det her for noget? Prøv at se, nu begynder jeg at synge ned i stolen. Så nu er jeg alt for lav. Nu begynder jeg at synge ned i stolen. Skal jeg sidde sådan her hele tiden? Sådan her. Jeg sidder også skævt for. Sådan her. Med rat og kravl. Det siger jeg også stadigvæk. Det er en due med fuld røde stats. Og så er der en løv her. Perfect. Så en løv, der bliver kaldt Beyoncé. Åbenbart hedder Beyoncé. Løven hedder Beyoncé. Prøv at tjekke den detalje. Og der er jeg bare klar. Der er klar. Johnny Gad har lavet en subreddit. A surprise to be sure, but a welcome one. Am 100%. Hvad er det for noget? Tryk på din pande, hver gang Johnny han siger kogekone. Johnny siger. Bro, I kan lide det, så rend mig. Nå, det var måske den her gang, hvor jeg skulle til at afsted med stand-up showet. Jeg røvhullede, I kan lide det. Mit hjerte, Johnny Gad Gaming uploader. Ja tak, ja tak. Johnny's main uploader. Og Fie uploader. Ja tak. Jamen, jeg har det på samme måde. Hvis Fie, hun... Især... Hun har faktisk lige uploadet igen, fordi hun er væk nu. Hvis hun uploader en ny video, jeg aldrig tryk på noget så hurtigt. Nej, bare vent, Johnny. Hun kommer til at forsvinde fuldstændig. Jeg ved, om hun er startet på OF på det tidspunkt her. Ja, det er hun. Hvad er det for noget? Hvad giver folk en følelse af magt? Penge? Status? Blad. True that. Johnny styrer, når han ikke får givet dem prævention. Er det noget i hver indavl i min park? True that. Hvad er det for noget? Opgraderer. Fuck. Det er nogle gode memes, dem er. De er hårde, dem er. De er hårde. Nej, jeg var så grim. IQ be like, Johnny, you can't defeat me. I know, but he can. Kender du... Ah... Ja, hvad for noget? Jeg siger, at du kan ikke besejre mig. Nej, det ved jeg, men det kan de. Men det kunne de jo så ikke. Ah, kender du det? Er det rigtigt? De var faktisk med til at besejre dig. Der er fem... Jeg tror, du misforstår mimet, Johnny. Så snart går 5 år, siden du sagde det. Hvad er det for noget? Mig, der venter på, at Johnny maler hans første fødte blod. Hold da skift, mand. Ha' en god suge, hvor alt... Hvad? Hvor Johnny maler hans... Hans første fødte blå. Hvad? Den forstår jeg slet ikke. Det er snart... Der er snart gået 5 år, siden du sagde det, Johnny. Nå, var det sådan et... Åh, var det et eller andet klip, hvor jeg havde sagt et eller andet lang tid, før jeg fik børn? Mig, der venter på, at Johnny maler hans første fødte blå. Hold da skift, mand. Det er den første, jeg ikke sådan lige kan huske. Have en god... Jeg tror, det var et eller andet videoklip, hvor jeg har sagt et eller andet om, men jeg sværger, hvis det her sker et eller andet, så gør jeg et eller andet med min første fødte, lang tid inden jeg fik børn. Super. Og så havde folk gravet det klip frem igen. Hvor alle dyr er vigtige. Nej, for gode løver, man kan sælge for mange blader. Yes, sir! Det er det, det handler om nu, mand. Jeg har løver, der kan sælge for blader nu. Johnny og Tycoon-spil. Johnny's fan, I får det bare sprøjtet lige i krydderen, okay? Lige i krydderen. Hvis Johnny havde fået en søn, prøv lige at se nipsene på ham, dreng. Det, jeg ved det der, det er min søn. Det er fars dreng, det der, fordi prøv at se, Rockhard Nips og bygget som en fucking bøffel. Ja, tak. En løv får 3 unger. Ey, alle har kun rød... Rip Loco lørdag. Ja. Der var videoen. Ja, beklager, guys. Er det bare videoen, eller hvad? Det er det. Og jeg var helt hæs. Poco Loco Roblox meme. Altså, det har været un Poco Loco i dag, i hvert fald. Det er fra... Det er ikke Encanto. Det er fra... Hvad fanden er den hedder, den film? You make me un poco loco. Hvad er det her, boys? Den kongesang. Hvad er det her for noget Roblox? Un poco loco. Hvorfor? Hvor er det fra? Det bliver nødt til at finde ud af. Un poco loco. Det er ham drengen med gitaren. Den er ret god. Coco, det er rigtigt. Skal jeg se det her? Gex's YouTube kanal. The disrespect. Johnny Hans, alle 31 forskellige spil. Jeg fatter ikke noget, men jeg har købt alle udvidelser, fordi jeg kan. Sådan er jeg stadigvæk. Ved du hvad? Det er bare sådan, det skal være. Spiller dem en gang. Har alle udvidelser. Weekend med Johnny Gad. Nej tak. Lidt mere. Okay. Der er en, der heller... Begge to er stoppet nu. Vi hører en af mine podcasts lidt mere end den anden. Hvad er det for noget? Spiller Rav, City Skylines, Planet Zoo, Planet Coaster. Spiller Civilization og Marvel.
Marvel? Halv så mange views, halv så mange likes, end jeg gør. Marvel? Det er fordi, jeg elsker det, okay? Okay. Der er YouTuber. Stella, Johnny. Alle de YouTuber, der de har flækket. Hvad? Åh, god. Jeg vil alle dem, du har battlet. Og jeg vil vise Stella alle de YouTuber, jeg har flækket. Got it. Fredagsvlog uden Stella. Nej tak. Fredagsvlog med Stella. Ja. Voldtog kvinden på P-plads. Okay, er det mig? Jeg blev voldtaget i fængslet, mor. Far, han tager Monopoly alt for sig. Okay. Altså, Matador. Jeg tror, vi skal. Wow. Ja. Kan man monetize noget nu om dagen? JohnnyGade.com bliver slappet. Johnny Gade, det går. Hey, ja tak. Og det er faktisk en reference til podcasten. Skud ud til. Der var en, der havde fået fat i et eller andet. Jeg tror faktisk, det var JohnnyGade.dk eller sådan noget, og ville sælge det til mig. Lidt mere podcasten. Monday mandag. Mm-hmm. Meme mandag. Ja, Loco lørdag. Oh yeah. My god. Johnnys 60 minutter lange nye gaming video. Mig, der ikke ved, hvorfor jeg bruger en halv time mere af mit liv. Jeg fatter heller ikke, hvorfor I ser så lange videoer, mand. Det er det Johnny. Johnny, det er så alle andre YouTuber, og han selv. Han laver også rigtig gode videoer. Liv ligesom Johnny. Det kan jeg 100%. Jeg pauser kun meget sjældent spillet. Johnny, du pauser. Nej, jeg gør. Jeg pauser sjældent. Hedder det trash, eller hedder det fedt? Åh, gud. Okay. Nu tager vi den sidste her. Johnny, når han ser en løveungs god statueplan af Sue. Visible happiness. Okay. Kæft, der er mange her, mand. Der var et basketball meme. Men der er røv mange. Kæft, det er fedt, der er blevet postet. Jeg når ikke engang igennem dem alle sammen. Så mange. Men det her, det var altså vinderen. Det var numero uno, i hvert fald her den sidste uge, som har fået flest. Eller den sidste måned har jeg sorteret efter. Og så går jeg ud fra herefter, der sorterer jeg efter uge. Så tusind tak for jeres bidrag. Sindssygt. Endelig bare følg linket i beskrivelsen, hvis I vil ind og lave memes og videoer og ting og sager til min loco lørdag. Og så ses vi bare om en uges tid. Rock hard nips. Jeg skal have den her poncho af. Den er fucking varm, okay? Jeg glæder mig allerede til næste uge. Det bliver uden poco loco. Og husk, most wanted, det er gode memes. Det er spejlvendt. Det er lidt noget pis. Men I ved, hvad jeg mener. Sindssygt. Crazy. Det vi alle har ventet på. Lækkert, fed video. Tillykke med Stella. Den ser jeg med i historiebøgerne. Jo. Oh. Narcos. Nice. Jeg tror, jeg taler på manges vegne og siger, det har vi glædet dig til. Altså, det kunne jo godt blive startet op igen. Who knows? Får jeg bare foreslået alle mulige gamle Johnny Gade-videoer nu, eller skal jeg da herude i min... Han loco lørdag video mere. For evigt ude på internettet, min datter. Åh, oh god. Good stuff. Ladies and gentlemen, jeg håber, I vil like videoen. Sand fornøjelse at sidde og reagere til lidt loco lørdag for jer. Lidt nemmere video for mig at lave i dag. Det beklager jeg, men jeg skal faktisk til at flytte nu. Det her er den sidste video, jeg laver i huset, så i morgen kommer der lige sådan en chill vlog, og så er vi ude, og så kommer der aldrig videoer på det her hus længere. Så jeg håber, jeg har nyt det der. I må skrive, hvis I kunne tænke jer at få loco lørdag tilbage. Vi kan jo starte det op igen i det nye hus. Who knows? I hvert fald tak, fordi I har set videoen. Husk at like, og så ses vi i den næste. Love you long time. Jeg har misset knappen. Jeg prøver igen. Love you long time.